Havredal, det er et praktisk orienteret uddannelsestilbud for unge, som har nogle særlige støttebehov, nogle generelle indlæringsvanskeligheder. Det typiske billede, vi ser, det er, at det er unge, som har været en del af specialundervisningen i folkeskolen, og som så har svært ved at komme videre ind i det ordinære uddannelsessystem. Havredal Praktiske Landbrugsskole er et bo- og uddannelsessted for unge i alderen 16-25 år, som har lyst til landbrug og som har læse- eller indlæringsvanskeligheder. Altså, jeg røg ud af folkeskolen i midt i anden klasse, og så kom jeg på specialskole. Så har jeg arbejdet ved siden af sådan alt det, jeg nu kunne få lov til. Så skolen, det var der ikke ret med, hvis jeg kunne blive fri i hvert fald. Så det har jeg aldrig haft ret med. Det er elever, som ofte kommer med måske ikke den største selvtillid. Og det er der, vi tager afsæt. Mange andre steder, så skal du ind og sidde på en skolebænk først og lære det og sådan noget. Og faktisk først, når du er færdig med uddannelse, du kommer ud og arbejder med dyrene her, der er du lige fra starten af. Så det er rigtig lækkert. Christian Nielsen er i gang med sit tredje år på Havredal, der har givet ham en ganske anderledes oplevelse af det at gå i skole. Det er fordi, jeg altid godt ville være landmand, eller arbejde inden for landbruget i hvert fald. Og så var muligheden for at komme herned, og jeg har vanskeligheder med at læse og skrive. Så det var jo godt til mig, det her. Sissel Jørgensen har kun været på Havredal i knap et år. For hende skal skolen bane vej til et liv med dyr. Hvorfor er det, du har valgt at gå på Havredal? Fordi jeg rigtig gerne kunne tænke mig at blive landmand, og så er det jo bare drømmestedet. Når ord og bogstaver virker som uovervindelige modstandere, fører tempoet i den normale undervisningsverden nemt til nederlag. På Havredal er der mere tid og opbakning til den enkelte elev. Vores typiske elev er en elev, som har svært ved det meget teoretiske skolesystem, har svært ved at være alene om kravet med at skulle følge en skolegang, som har faktisk brug for noget støtte omkring at komme afsted og passe sine sager. Og mange af vores elever er rigtig dygtige til det praktiske og får sejre på det, men ikke så mange, har egentlig ikke oplevet så mange sejre i det boglige system eller skolesystem tidligere. Poul Erik Clausen og Lone Guldbæk Carlsen er ledere af den lille midtjyske speciallandbrugsskole med 38 elever fra hele landet. Der ligger simpelthen en fast uddannelsesplan for dag 1, når de kommer her. Og hvor de så skifter for typisk for hver måned på de forskellige arbejds- og undervisningshold, vi kører. Det er også helt sikkert, at vi aldrig nogensinde holder på planen. Og det er ikke, fordi vi tjusker med det, men fordi at det er rigtig vigtigt for os, at det bliver bygget op, så det passer lige nøjagtigt til den enkelte. Og at den enkelte unge hele tiden har ejerskab af den uddannelse, som han nu gerne selv vil tage. Der er selvfølgelig nogle ting, som man ikke bare kan vælge fra, men det er der er ingen uddannelsesplaner, der er enkelte, eller der er ens for den enkelte unge. Det er der ikke. De er alle sammen forskellige. Jamen, vi er ved at tjekke dårlige ben på søerne, eller se om de fejler noget. De er godt for dårlige ben hernede også, selvom de ligger blødt og godt. Christian Nielsen arbejder lige nu i svinestallen og har været meget godt tilfreds med skolens praktiske undervisning. Men de lytter jo til eleverne jo et langt stykke hen ad vejen og hjælper os alt hvad de nu kan. Og der er ikke så meget i bolig, altså det er først det sidste halvår, man sådan for alvor tager fat på det bolige der jo. Så skal man ikke sidde så meget inde i klasselokalet. Man kan komme ud og prøve det i stedet for bare at læse om det. Og så lærerne, de er jo gode til at hjælpe jo, og vil jo altid hjælpe, hvis de kan jo. Havredal bygger på en historisk tradition i landbruget for at kunne rumme mennesker, der ellers har svært ved at begå sig andre steder i samfundet. Der er rigtig mange landmandsfamilier derude, der sætter en stor ære i, at deres folk har det godt og har øje for, at medarbejdere, det er selvfølgelig en arbejdskraft, men kan være med til at hjælpe nogle unge mennesker på vej, så deres liv kommer til at lykkes, så betyder det faktisk også rigtig meget for dem. Og vi har i hvert fald kontakt til rigtig mange landmænd her i lokalområdet, som også giver udtryk for, at man får faktisk også noget igen ved at få lov at kan hjælpe sådan nogle unge, som vi har på vores skole,
videre igennem uddannelse og videre ud på arbejdsmarkedet. Det er der stor glæde ved at få lov til at være med til. Jeg skal ikke sige, at der ikke er rummelighed inden for andre erhvervsgrene, men jeg oplever, at der er en høj grad af rummelighed inden for landbrugsfaget, altså ude ved landmændene. Der er rigtig mange, der har god plads og hjerterum i forhold til at kan rumme og have nogle af vores unge ansat. Jamen, vores landbrug det er opbygget af flere driftsenheder. Vi har malkekøer, vi har 50 sortprøvede malkekøer, vi har nogle svin, vi har 250 søer, som leverer 7 kilos gris. Det er ikke økologisk, det er alt. Resten det er økologisk. Vi har 140 hektar jord, og så har vi et samarbejde med en rideskole og har selv et par heste. Der er ikke ret mange landbrugsskoler i Danmark, der har deres eget landbrug længere. Og der er ikke andre landbrugsskoler, der bruger den der praktiske indgang i forhold til læring på samme måde, som vi gør det. Det tror jeg ikke, at jeg siger noget forkert ved, eller træder nogen over tæerne ved at sige. At det er meget, meget anderledes, den metode, vi bruger i forhold til at prøve at koble læring på, end det, man kender fra et traditionelt uddannelsessystem. Specialiseringen i landbruget generelt afspejler sig i undervisningsforløbet på skolen, hvor eleverne vælger mellem at arbejde med grise, køer eller heste. Skal de have gemasier på, eller? Ja. Ja. Og hun skal også have klokker på, eller? Ja, gemme. Yes. Jamen, her der får vi lov til direkte at gå ud og nusse med dyrene og få lov til at malke en ko, altså, som ikke gør mange andre steder. Og man kan få lov til at gå og klappe dem, og så bare væk fra bøgerne egentlig. Vi har ikke særlig mange boglige fag og sådan noget, så det er lækkert. Nu så du mærke den her. Den er også tom. Så kan du gå op på den sidste herinde, og så kan du mærke, at der er en knold i. Prøv at mærke den sidste, ikke? Ja, det er godt nok. Det er en knold her. Ja. Men hun er færdig nu. Du kan godt tage maskinen af. Så det vil sige, at vi skal have den der løftet en lille smule op, og så har den drejet, så den passer, den går ned over på plads. Teknik og computere er hverdagsting i det moderne landbrug. Men der er fortsat mange praktiske opgaver på et landbrug, som kan læres gennem sidemandsoplæring og daglig træning. Vi vil lave vores mosbrædder hen fra bunden af renoverden. Og nye bundkæder og kæder. Og valg, så vi har ved at skille den her, og vi skal også sådan to, at det koster 20.000 stykker. Så det er lige det, vi går og laver den i øjeblik. Det er klart, at der er nogen, der er noget i den udvikling, som dansk landbrug gennemgår i de her år, med ny strukturudvikling osv., hvor at blandt andet IT og den tekniske del fylder meget mere, end det har gjort tidligere, hvor at mange af vores unge de kommer til kort. Men vores oplevelse det er, at der er stadigvæk brug for håndmanden, altså ham, der vil det praktiske og kan det praktiske, og er tilfreds med at løse de opgaver igen og igen. Så vi har indtil nu ikke oplevet, at der ikke er plads til dem. Og jeg tror et eller andet sted også, at der bliver ved med at være. Hun har klovgyld hende her, og så når vi finder sådan en, så vil vi have mærket hende op, og så have sprøjt hende med noget smertestillende, og så håbe på, at hun kan få et bedre. Og så, hvis det bliver møg værre, så vil vi sætte hende i sygesti heroppe ved siden af. Og så holder øje med hende jo. Men hun kan godt tåle at gå sammen med de andre? Ja, det tror jeg godt. Det kan hun godt her til at starte på. Altså, vi hjælper hende op og spiser op i fodautomaterne heroppe, så plejer det at gå meget godt. Så men altså, hvis det bliver møg værre med hende, hun slet ikke vil op og være den ene eller anden, så sætter vi hende i sygesti heroppe. Et af de steder, hvor vores unge de passer rigtig godt ind, det er for eksempel, kunne det være i en svinebesætning, i en farestal, hvor der er mange opgaver, der er de samme uge efter uge. Der kan vores unge gå ind og langt hen ad vejen og løse de opgaver med den samme kvalitet, som mange andre unge kan. Og de stiller sig langt hen ad vejen tilfreds med at blive ved med at skal løse den samme opgave. Har ikke det, helt det samme behov for, at man skal videre i forhold til uddannelse og videre i forhold til at have eget landbrug. En lang række af egnens almindelige landbrug fungerer som praktiksteder for eleverne.
praktikværteren, det er jo landmænd, som bor i vores umiddelbare nærhed, sådan at vores elever kan bo stadigvæk her på skolen, og så møde op til arbejde hver morgen hos dem. Og det er landmænd, som har taget et ansvar for nogle unge mennesker, der har behov for dem. Det er landmænd, som gerne vil gøre en indsats, og som siger, at hvis bare det her går lige op med den indsats, jeg giver, jeg får lidt igen, og jeg giver noget, jamen så er det fint med mig. Jeg skal ikke nødvendigvis have overskud af det, men jeg gør en god indsats for nogle unge mennesker, som har behov. Og jeg tror, at rigtig mange af vores praktikværter, de kan også se, at det gør en forskel. Og når de kommer ud til vores praktikværter, så møder de virkeligheden. Og det er rigtig, rigtig vigtigt, at de får en oplevelse af det, inden at det er virkelighed efter de 3 år. Så det ikke kommer som et chok, hvad det egentlig er, at der venter dem den dag, de er færdige. Sissel Jørgensens første praktiksted er kvæggården Elmegård, hvor hun møder hver morgen for at hjælpe med pasningen af 250 malkekøer og deres kalve. Selvom 4 malkerobotter klarer malkningen, er der stadig masser af praktiske opgaver. Jeg starter kl. 7, og så starter jeg med at tø vandkopper op rundt omkring og pusse kamera. Og så skal vi køre ud med vand ud til kalvene, og så skal jeg køre foder ud til dem. Og så har vi også dyrlæge i dag, så der hjælper jeg også til. Kommer hver tirsdag. Landmandsparet Dorte og Lars Christensen er Sissels praktikværter, der har fået en ekstra medarbejder, som tilfører hverdagen på gården en ekstra værdi. Vi synes, det er helt fantastisk at være med til at give de unge mennesker en chance for at få et rigtigt arbejde. Give dem en god oplevelse. De kommer tit fra dårlige oplevelser, både i skolen og måske i hjemmet. Så det at få en elev ud og se, hvordan de kan vokse på de 3 måneder, vi har dem, det kan vi godt lide. Jamen, jeg tror, at i landbrug, det er jo en familievirksomhed, hvor man er vant til. Altså, vi er jo måske lidt mere en familie, end man er på en anden virksomhed, selvom at det går i den modsatte retning nu. Så har man nok sådan helt fra tidernes morgen haft sådan mere held til at tage hånd om en person med særlige behov. Det er meget trygge enheder, de kommer ud og arbejder i. Landbruget er stadigvæk organiseret som forholdsvis små brug, selvom vi snakker om også moderne højteknologiske enheder, så er det alligevel begrænset, hvor store arbejdspladser det er. Og den nærheden, der er sådan et sted, tror jeg faktisk passer godt til vores elever. Det er overskueligt, og der er meget behov for det praktiske arbejde. Så lige så snart de har været her i et par uger, så ved de, hvad de skal starte med. Altså, de har lidt nogle små ansvarsområder hver især, som de kender og som er til at gå til. Så det er sådan meget en rutinepræget hverdag. De skal ikke tage en masse beslutninger, men de skal gå og se på dyrene og udføre de her opgaver med at passe de små kalve og strø og skrabe ned og sådan opgaver. Så helt klart er der et behov. Jeg er mest ude omkring kalvene og så noget omkring kælningsboksen dernede. Og så ellers finder vi der nogle dyr om tirsdagen til dyrlæge eller til ingeniøren eller sådan noget, skal vi finde nogle dyr. Ellers så klarer køerne det egentlig selv, stort set. Og så hvis der kommer nye kvier, så skal vi lære dem at gå i robotten også og sådan noget, så det er rigtig sjovt. Så der skal tages lidt flere hensyn i starten, og vi starter stille og roligt med nogle overskuelige, nemme opgaver. Helst ikke for mange opgaver, men lad dem få en succesoplevelse med det de skal lave. Opholdet på Havredal handler ikke kun om at forberede de unge til et job i landbruget. De skal også lære at klare sig selv i hjemmet og fritiden. Madlavning, tøjvask, rengøring og sågar et tilbud om at komme på kærestekursus står derfor også på undervisningsplanen. Vi sætter os lige inde ved det første bord her, så vi får fordelt dagens opgaver. Det smutter jo kl. 1:30. Ja. Ja. Skal du ud og køre? Ja. Ja. Han skal med Dennis. 1:30. Der bliver du hentet. Mellem 1:30 og 2:30. Ja, det er ordentligt. Vi sætter os lige ind. Jeanette er lige færdig med at tage bordene af, så vi lige får fordelt
arbejdsopgaverne. Så tager jeg lige karkluden og smider dem til vask. Vi skal lige have fundet ud af, hvad vi skal... Vi skal have sydhavskylling. Det har Lasse foreslået i dag med løse ris og salat til middag. Så det skal Lasse lave til middag. Jeanette, hun har taget toiletterne her til morgen, men vi mangler nogen, der skal støvsuge gang og toilet. Vi vil gerne have bagt nogle boller til morgen tidlig også. Er der en, der vil gøre det? Lige her. Det vil du godt gøre, Maria. Ja. Hvad står der? Æbler. Vi skal have 10 æbler, så det finder vi. Og 10 bananer. 10 æbler og 10 bananer. Hvis de har danske æbler, så synes jeg, vi skal købe danske. Selvfølgelig skal vi have danske. Så... En eller to af eleverne kommer hver dag også med til købmanden for at lære at købe ind. 10 for 20. Hvor kommer de? De er jo Frankrig, ja. Og Italien. Det er ikke sikkert, at de har nogen fra. Der er undervisningslokaler på Havredal, men de bruges ikke hver dag, og den teoretiske undervisning foregår kun i små doser. Selvom eleven gennem forløbet får mere mod på det boglige. Jamen det foregår sådan, at vi har det en formiddag hver uge, og så foregår det med, at vi sidder oppe i klasselokalet og lærer noget om biologi for eksempel. Og så har vi det et stykke tid, så går vi ud og tager noget luft, eller går i værkstedet og kigger lidt derover, og så går vi tilbage til det igen. Jo. Og sådan kører sådan en formiddag, jo, så i stedet for at bare sidde hele dagen igennem og høre på. Jo, så det er vist de store forskelle. Jo. Men det er ikke svært, det boglige. Lådet af det er, altså, det med at læse og så videre, det kan jo godt være meget svært, altså, det, for der er mange hernede, der ikke kan læse ret godt, jo, så det kan godt være svært, men så er læreren der jo igen til, og hun hjælper alt, hvad hun gav jo det til, at vi skal kunne lære og forstå, og forklare gerne 117 gange, hvis det skulle være nødvendigt, jo, altså, så det er meget godt. En stribe af små sejre i hverdagen giver eleverne en positiv oplevelse af egne evner. Jeg har lært utrolig meget, især omkring køer. Og sådan noget. Og så har jeg sådan, ja, og jeg faktisk ikke kunne finde ud af at malke en ko, før jeg kom hertil, det kan jeg nu. Lige forstået med malkekursus, rigtig stort og sådan noget, så. Den der selvtillid, det er den, der åbner døre til mere læring og til, at man kan klare ting. Så det er forhåbentlig et menneske, som er mere afklaret med sin egen formåen til den gode side. Christian Nielsen er ikke i tvivl om, at opholdet på Havredal har givet ham meget andet end viden om at passe grise. Jamen, jeg er blevet bedre til at omgås andre på min egen alder. Og bliver ikke så hissig, hvis noget det driller, eller der er noget, der irriterer, eller sådan noget. Det har jeg været god til før. Så er jeg blevet bedre til at ikke bruge min mor til alting. Jo, og bruge mig selv, eller læreren, der nu er her. Jo, og lære, hvordan man skal gøre forskellige ting ordentligt. Hvordan er du blevet bedre sådan faglig? Jamen, jeg har lært, hvordan man passer gris. Altså, det har jeg da lært her, eller møjet har jeg da lært her. Men... Hvordan har det forløbet været at være i praktik på en gård? Det har været rigtig, rigtig fedt. Altså, det er virkelig stort optur. Så... Hun havde en lidt svær start, men hun er kommet virkelig godt igen, og det er helt fantastisk at opleve den udvikling, man ser hos en ung pige. Og jeg er sikker på, at hun skal nok komme godt videre her i livet. Og det er bare en dejlig oplevelse. Igennem det forløb, de har her på skolen, så oplever vi i alle tilfælde, vil jeg næsten sige, altså det lyder måske lidt flot, men i stort set alle tilfælde, at det er unge, der får mere selvtillid, mere tro på, at de duer til noget. Og det at få bygget den del op og få tanket på i forhold til selvværd og selvtillid, det betyder rigtig meget for at komme ud og klare sig selvstændigt efterfølgende. Det sidste halve år er eleven i praktik på en gård ude i landet. Der er tale om en udslusning, hvor skolen fortsat holder kontakt til eleven. Når de har været her på skolen i 2,5 år, så rykker de ud et eller andet sted i landet. De peger et eller andet sted på landkortet, hvor de ønsker om at bosætte sig. Vi hjælper med at finde en lejlighed, er det som oftest. Og vi hjælper med at finde et praktiksted, hvor vi forinden sikrer os, at de efterfølgende kan blive ansat. Og så i det halve år, der følger vi dem tæt. Hver eneste uge har vi kontakt til landmanden og til det netværk, de så bliver en del af det sted. Selvfølgelig efterhånden, som vi nærmer os de 3 år, så vil vi have mindre og mindre kontakt. Fordi så skulle det jo gerne være sådan, at der er bygget et netværk op i forhold til den unge. Både i forhold til det fritidsdelen og i forhold til selve praktikdelen, som det slutter med, så skulle det gerne gå over i et ansættelsesforhold.
efter de her 3 år. Og det er som sagt det. Det er også lykkes for de unge. Altså, det er det, vi ser. De fleste elever på Havredal får et fleksjob som landbrugsmedhjælpere og bliver på mange måder mere selvkørende. Det, der er vores, et rigtig stort mål, det er jo, at de er blevet så selvhjulpende i deres liv som muligt. Det vil sige, at de kan klare at bo og passe det, passe sig selv og sit netværk og passe et job. Men kan du sætte nogle ord på, hvad det er, du har fået ud af at være her? Jeg har fået mange venner jo af at være her, og jeg har lært at klare mig selv, og ikke hele tiden skulle bruge mor til at klare det, når nu måtte være jo, og gøre rent og lave mad og så videre. Altså det gjorde jeg jo slet ikke, for inden jeg kom her. Jo. Altså det gjorde min mor jo alt sammen. Jo. Så det var meget nemmere. Jo. Men det havde jeg da lært her i hvert fald, at betale regninger selv, og forsikring og alt det der. Jo. Altså så det havde jeg da lært mig af her. Så du er på vej til at kan klare dig selv? Ja, et godt stykke hen ad vejen, jo, der selvfølgelig, men altså, jeg håber da på, at det går en gang. Hvad er det, de kan, når de forlader Havredal? Så kan de rigtig mange ting. De er en eftertragtet arbejdskraft på landet. Vi har faktisk ikke oplevet de sidste 6 år, at der er nogen, der ikke er kommet ud og få job. 100% de er ude i job efterfølgende. Og bliver i langt de fleste tilfælde nogle værdsatte landbrugsassistenter, landbrugsmedhjælpere. Jamen det bedste, det har vel været friheden, eller sådan, at man har nogen at snakke med hele tiden. Ikke? Altså, vi er jo sammen 24 timer i døgnet, jo dem vi bor i hus med. Der er altid nogen, når man kommer hjem, eller ned på skolen, eller hvor man nu lige kommer hen. Altså, der er jo altid nogen, så det har nok været det bedste. At få en masse nye kammerater selvfølgelig. Det er nok det bedste. Om 5 år, så regner jeg rimelig stærkt med, at jeg går og passer nogle køer et eller andet sted, eller arbejder med nogle heste eller et eller andet.